Lad mig lige stille dig et udfordrende spørgsmål. Hvordan ved du, at du ikke er en god projektleder, når du ikke har prøvet det endnu? I den her kategori, der havde vi 3 spørgsmål, som gik den, vi sad og snakkede med i samtalen, lidt på klingen. Det første eksempel lød: lad mig stille dig et udfordrende spørgsmål. Hvordan ved du, at du ikke er en god projektleder, når du ikke har prøvet det endnu? Det er et godt spørgsmål, som virkelig presser personen, og vi kan kalde udfordrer personen til at ransage sig selv omkring, jamen den overbevisning, jeg går rundt med om, at jeg er ikke en god projektleder, hvor kommer den fra, hvis det nu faktuelt viser sig, at man aldrig har prøvet det før. Så et godt og udfordrende spørgsmål, som kan sætte nogle tanker i spil, og som også kan udfordre, at man måske skulle overveje den overbevisning, man går rundt og bærer rundt på. Tillad mig at udfordre det, du siger lige nu. Hvad er din bevisførelse for, at du ikke er en god projektleder? Her i det andet eksempel, der starter vi også med en indledning, som forbereder den, vi sidder og snakker med om. Nu kommer der altså et udfordrende spørgsmål. Som i det første eksempel, så beder vi lidt om tilladelse til at udfordre, gå på klingen. I det her tilfælde, der siger vi det ordret: tillad mig lige at udfordre det, du siger nu. Det vil sige, at vi går simpelthen ind og tager dig på ordet og siger, det du siger, hvor kommer det fra? Hvad er dit bevis for det? Så et godt udfordrende spørgsmål, og netop vigtigt, at vi forbereder personen på, at det kommer. Jeg forstår simpelthen ikke, at du kan komme til den konklusion, når du aldrig har prøvet at være projektleder. Her i det tredje eksempel, der var noget, som I skulle fange. Netop, at der slet ikke taler om et spørgsmål. Måden, at selve spørgsmålet bliver stillet på med turneringer med kropssprog, vil nok gøre, at de fleste mennesker vil svare som om, at de bliver stillet et spørgsmål. Men hvis vi rent ordret kigger på det, der blev sagt, som var: jeg forstår simpelthen ikke, at du kan komme til den konklusion, når du aldrig har prøvet at være projektleder. Ja, så er det turneringen, det er kropssproget, der gør, at det vil blive opfattet som et spørgsmål, men det er det ikke. Så pas nu på, faldgruppen, ikke at stille et spørgsmål.